Københavns Kommune bruger flere penge end nogensinde før på dyre kunstkøb. I 2010 gik over 1 million kroner til kunst, der hænger på Rådhuset og i forvaltningskontorerne. Og det er en fordobling i forhold til forrige år. Det sker samtidig med, at kommunens børnehaver, skoler og daginstitutioner er udsat for massive besparelser. 3.500 kunstværker. Så mange malerier og skulpturer er der på Københavns Rådhus og administrationskontorer. Og der kommer hele tiden flere. En opgørelse fra Kultur- og Fritidsforvaltningen viser, at kommunen sidste år brugte 1 million kroner på kunst. Det er det højeste beløb siden 2002. I børne- og ungeforvaltningen har man til gengæld mærket sparekniven med besparelser på omkring 320 millioner kroner. I Saxo Ly Børnehus på Vesterbro har det blandt andet betydet færre pædagoger per barn og færre udflugter. Så her er det nogle lidt andre ting, der hænger på væggene. Det er ikke det rette tidspunkt at mobilisere eller bruge ekstra penge på kunstprojekter eller kunst på væggene, hvis man ikke engang har råd til at istandsætte institutionerne eller sørge for, at det personale, der egentlig er behov for. Man er nok nået til et punkt, hvor man er nødt til at prioritere, hvad der er vigtigst. Og der vil jeg holde på, at børnene er en del vigtigere. Umiddelbart lyder det jo helt sindssygt. Det lyder selvfølgelig dumt at bruge penge på kunst, hvis man kan bruge dem på børn, ikke? Og ifølge Iben Wiene, der er medlem af børne- og ungeudvalget, havde 1 million kunstkroner varmet mere i børnehaverne end på Rådhusets vægge. Det er måske 3 personaler, vi har kunne have fået for det, eller 2 pædagoger. Og det er rigtig meget. Altså, vi har det fint nok her på Rådhuset. Der er malerier nok, der behøves vi ikke have flere malerier. Men kultur- og fritidsborgmester Pia Allerslev mener ikke, at der skal spares på kunsten. Heller ikke i krisetider. Der er rigtig mange, som siger, at kunst og kultur, eller kultur og fritid i det hele taget, det er sådan flødeskummen. Det er det, vi så måske har råd til, hvis der er penge til overs. Det må det for mig at se aldrig blive, fordi hvis vi kun bruger penge på kunst og kultur og fritid, når der er råd til det, så skærer vi jo helt alt det sjove væk. Men sådan ser man det ikke alle steder. I Kolding Kommune brugte man i 2009 lige så mange penge på kunst som i København. Det er slut nu. Kolding har skåret kunstudgifterne ned til 50.000 kroner, der skal bruges til at vedligeholde den kunst, kommunen allerede har. Vi er ude og spare 200 millioner kroner på driften i 2010. Folk blev sat ned i hjemmehjælp, færre skolelærer osv. Og så kan vi ikke samtidig gå ud og flotte os i kunstmøbler osv. Tilbage i børnehaven er man heller ikke i tvivl. Mere tid til børnene er vigtigere end dyr kunst. Og man er også klar med et billigere alternativ, der kan gøre udgiftskurven lidt pænere. Jeg er da helt sikker på, at vi kunne finde masser af børn i København, som gerne vil levere billeder til Rådhusets kontorer og vægge og på forvaltningskontorerne og sådan noget, så de får noget pænt at kigge på. Det koster ingenting. Det er et særligt kunstudvalg under fritids- og kulturforvaltningen, der står for at købe kunst til kommunens institutioner. I 2011 planlægger udvalget at bruge lige så mange penge på kunst som i 2010.